Jeg håber, at vi på Øreborg, ud over det faglige, har styrket jeres redskaber til at håndtere den personlige udfordring, det er at kunne vælge. Så kære søde studenter, jeres kvote på Øreborg Gymnasium er opbrugt. Jeres skred fra den vante begynder nu. I skal nu gå ud i verden med den indstilling, at I vil gøre en forskel. Forhåbentlig vil I undre jer og opleve, at verden derude er væsentligt anderledes, end den forekommer i det uddannelsesunivers, I her har befundet jer i. Og det er netop udfordringen. Og jeg er overbevist om, at netop I kan være med til at skabe en endnu bedre verden. Så nyd øjeblikket. Vælg med energi, glæde og alvor. Og have mod til at stå ved valget. Fokuser på at have tillid til andre og på de andres store indsats og på alt det positive. Det er kun jer, der kan vælge, om klasse er halvfyldt eller halvtomt. Det kræver træning at fokusere på det positive, ligesom det kræver træning at løbe et maratonløb eller at blive professor i fysik, så træn det hver dag. Tusind tak for alt og held og lykke. Og her med dimitterer jeg som studenter årgang 2011 på Øreborg Gymnasium. Velkommen til Julius Poulsen. Åbner døre, men det er sandhed vores egen opgave at træde igennem dem. Med mange forventninger gik vi nu vist fremtidig møde, da vi spændt mødte op for 3 år siden på Øregård ude i gården som små putter. Jeg husker, hvordan introverterne straks var over os for at føre os sammen, både i klasserne, men også da vi senere samme dag havde Øregård som fællesnævner i mødet med de andre gymnasier på Bellevue. Jeg husker, hvordan lærerne aktivt fra begyndelsen førte os ind i gymnasieskolen, og det lød strengt fra autoriteterne, at fraværet var værre dødsel at begå. Og jeg husker, som var det i går, hvordan vi mødte op til den første fest af mange, i en aula, der i 3 år mere eller mindre har været omdrejningspunkt og centrum i vores liv. Men hvordan ser vi tilbage på den tid, vi har været elever her på Øregård? Meget har ændret sig siden den dag, hvor vi alle startede på skolen. Og ikke kun min egen klasse, men også mange andre var ret sikre på, at det i år var blevet deres tid til at vinde bolddag. Ja, så tog vi fejl. Hvem havde troet, at genierne fra Fyma kunne spille bold? Personligt blev jeg overrasket. Men ikke desto mindre vidner Fymaerne sejr, om at vi alle har udviklet os. Men udviklingen er såvel kollektiv som individuel. Og den udvikling har fundet sted lige her i aflagen. I dag er det os, som huerne sidder på. Det siges normalt, at gymnasiernes formål er at være dannende. Men det at blive dannet handler ikke kun om, hvad der står i de bøger, som vi har båret frem og tilbage mellem skolen, dag ind og dag ud. Det handler om det fællesskab, som vi har båret frem og tilbage mellem skolen. På studieturen i Alperne, til caféer og fester, har vi godt nok aldrig tørstet, men det er ikke alkoholen eller søvnmanglen, der er tilbage i vores krop. Vi er i sandhed blevet fyldt med oplevelser, som vi kan se tilbage på med stolthed. En ting er de lange nætter, og det hårde arbejde for nogen i hvert fald med lektier og afleveringer. Men en anden ting er, at vi i dag sidder med vores hue på, og vores smil aldrig har været større. Det er essensen af vores tid på Øregård. At vi kan klappe os selv på skuldrene, at vi kan glæde os over vores egen succes.
og at vi kan kigge os selv i spejlet og sige, at vi er klar til at gå igennem den dør, som skolen har åbnet. Hjernen kommer måske fra i dag på en velfortjent vognkørsel, men hvad betyder det, når det er hjertet, der føler, hvad det føler? Glæden har aldrig været større, og det har aldrig været mere på sin plads at se til venstre og højre og ønske hinanden et kæmpe stort tillykke. Jeg synes, vi skal takke ledelsen, lærerne, jubilarerne, alle omkring skolen, der har gjort, at vi i dag sidder med hunden på. Tillykke med det.